De to ting spiller meget godt sammen, New York og Amager. Selvom selvfølgelig, at alle, der ikke bor på Amager, griner lidt af den sammenligning. Jo. Hvor var den? Det var nok lige den, der var Næsby. Det er et godt sted at komme hen. Måske ikke lige på date. Tilbage. Eller ind til nazisterne. Men det, der så sker, det er, at man kan bo hele sit liv på Nørrebro, og så ikke rigtig opleve andet.